Martin! Opsætter. Ja. Martin! Prøv lige at tænde den anden kontakt også, Petra. Martin! Ja, nej, ovenpå. Martin! Martin! Husk ham. Hallo? Martin! Åbn dine øjne. Åbn øjnene! Vågn op, mand. Åbn øjnene! Martin! Hallo, mand! Hallo! Martin, drik noget vand. Ej, hvor er han tynd, mand. Martin! Hallo! Martin! Martin! Vågn op. Hallo! Vågn op. Vågn op, ikke også? Gå og bræk dig, hvis der er. Jo, mand. Martin, vågn op, mand. Martin! Martin, drik noget cola. Jeg har det træt over. Nej, Martin! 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 Vågn op! Martin! Hallo? Vågn op! Vågn op, mand. Martin! Martin, er du der? Martin, kig på mig. Er du der? Hallo! Har du det fint nok? Ej, han slæber, Er mand. du dårlig? Hygger du dig? Prøv lige at se, han slæber. Ja, de er store. Det er helt hvide. Jamen, de er også store. Ja, det er helt hvide. Ej, prøv lige at gøre et eller andet. Han kan jo køre hjem, Kasper. Han kan jo komme hjem sådan der. Du skal sgu da ikke kigge sådan på mig. Det er sgu da ikke min skyld. Vel? Han kan ikke være her, altså. Det kan jeg så ikke. Martin! Martin! Prøv at slå mig på hovedet, mand. Giv mig ind på hovedet. Martin er død. Slå mig i baghovedet. Bare lige sådan flad. Martin! Martin! Hallo? Prøv Han lige. er altså helt blad i hovedet. Han skal ud og have noget frisk luft. Nej, prøv lige Jeg at kan få så ikke. kontakt med ham for helvede. Martin! Prøv nu at se her. Martin, vågn op for fanden. Martin! Martin! Er du Hallo? dårlig? Marlord. Prøv at høre her. Rejs dig op. Vågn op. Nej, prøv lige at få ham til at Marsvin. Hallo? Martin. Kom ud og få noget frisk luft. Rejs dig op. Prøv lige at rejse dig op. Jo, Jo, Martin. Martin. Du så ikke have det. Du har det. Er det fordi, er du træt eller hvad? Er du træt? Martin. Er du ved at falde i søvn? Martin, er det fordi, du er ved at falde i søvn? Martin. Så sæt dig i sofaen. Martin, er det fordi, du er ved at falde i søvn? Hvad? Nej. Martin, er det fordi, du er ved at falde i søvn? Martin! Er det fordi, du er ved at falde i søvn? Du kommer og sove i stedet for sofa. Nej, han bliver også nødt til at lægge sig over i sofaen. Han kan så ikke sove her, mand. Han bliver nødt til at lægge sig over i sofaen. For helvede. Martin, læg dig over i sofaen. Martin, Martin, læg dig. Det er jo ikke sjovt, vel? Det er lidt sjovt. Nej, det er Han er bare træt. Det er sgu da Jeg synes ikke, normalt. det er sjovt. Der er ikke noget galt. Hallo. Han Hvad? var... Hvad? Hallo? Martin? Jeg kan ikke engang puls. Martin. Martin? Hallo? Martin! Sig noget. Nu er det altså ikke sjovt mere. Hallo? Hallo. Martin. Fuck, jeg tror, han er noget. Martin. Hallo? Nej, han er ikke. Han er... Lad nu være, for Helt fanden. ærligt, prøv lige at mærke, om han har noget puls. Jeg ved ikke, hvor den sidder henne. Det Det har jeg ikke sidder lige forstand her. på. Jamen, det har jeg ikke forstand på. Jeg ved ikke, hvor Jo, man du skal kan, mærke. men du kan godt mærke, hvis der er folk, der tager troet op, mand. Ja, han er nok. Ja, for helvede, han er nok cool. Jeg kan- Ja, han er nok cool. Er du sikker? Ja. Den kører faktisk. Der er sådan stille og roligt, som den faktisk er. Jeg tror bare, han sover. Kører Altså, ja. Han sidder bare og sover. Han Kører gør. den? Prøv lige at vække Ja. ham. Nej, men han sidder bare og sover. Han sidder bare og sover, han gør. Ej, prøv lige at vække ham. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide den. Martin? Lad være, jeg kan ikke lide det. Martin?